Så velkommen til den video, i dag skal jeg vise rensten, fordi at, Rhinestone. det er fordi, at jeg skulle til, diskoturnering med min partner, hvor vi skal have en diskodragt, og der skal vi bruge diamantsten, så det vil jeg lige vise, hvad min farmor har købt til mig. Okay, det er sådan nogle, man kan samle de der sten med, altså sådan nogle dims, sådan nogle lange nogle. Skal samle dem op med? Ja, de er sådan nogle. Så har vi sådan nogle her, som der er umuligt at pakke ned igen, så... Det er vi ramme. Så den viser vi faktisk lige. Ja, det er sådan nogle her, man kan sådan sætte sådan her på. Ja. Kan du lige putte den ned i her? Du skulle ikke tage den op, din trold. Jo, det var det. Det skulle jeg faktisk. Okay. Og så har jeg faktisk... så havde jeg... Så mange rensten her. Vi har alle dem her, så den er sådan lidt sindssygt. Ja, det er sådan en sten. Så har vi en pyvette. Nej, nej. Så har vi sådan en... Pipette. Så har vi sådan en her med små rensten i. Og så er der sådan en pind til det. Og så har vi... Nå, du har dem der også. Så er der dem her. Hvad? Dem her. Eller bumser. Og så er der... Dem her. Som I hvert fald skal have på. Nå, så har vi... Nej, det er ikke helt. Det er sådan noget klister, halløj. Så har vi kun... Ja, dem her, som bare helt basic. Og så har vi videre lige nogle flotte balloner. Ej. Ja, bare dem her. Ja, det var faktisk lige... Ja. Så husk at like og... Subscribe. Så vil vi blive rigtig glade. Og hvis vi når 100 abonnenter, så skal vi bage en kage, hvor der står 100 subs på. Så vi ses!